Stadiontunnelen, og sammen med ham kommer spillerne her til venstre, Diego Maradona, og til højre Franco Baresi fra Milan til storkampen mellem Napoli og Milan. Og det er ikke plantageejerens datter, men fodboldens sønner, vi skal vise her i eftermiddag, nemlig et nyt afsnit i serien fra Italien med gamle kendinge fra Napoli, som vi så dem i søndags, hvor de slog Juventus med 5-3. Og så libero, så er det Roberto Musi, det er Mauro Tassotti, og det er Paolo Maldini i venstre siden i forsvarskæden. Så er det hollænderen Frank Rijkaard, en interessant bekendtskab. Så er det ellers på midtbanen Costa Curta med nummer 7, det er nummer 10 Evani, og med nummer 4 Colombo. Og så helt i front to andre interessante herrer, nemlig Marco van Basten, en anden hollænder. Og så er det Pietro Paolo Virdis, der i dag spiller sin kamp nummer 300 i den italienske A-liga. Et interessant opgør, ingen tvivl om det, Frank. Nej, helt sikkert, og det er nok en kamp, hvor man kan sige, at før kampen ville AC have sagt, vi kommer her på 2 point, for det er vanvittigt sidste år. Men når man ser på, at de sådan set ikke har kunne spille med deres stærkeste hold indtil nu i turneringen, så kan det godt blive meget svært. Og som jeg hørte i morgen, at træneren havde udtalt, ja, sidste år kom vi på 2 point, men vi ville være meget glade for 1 point. Ja, lad os se i hvert fald, hvad der sker. Her er det Diego Maradona, og spillet er i gang, og det koger virkelig her på San Paolo. Kampens første frispark er spillet 8 sekunder. Og naturligvis Diego Maradona. Kriba. Colombo, der laver frisparket på Feber. Og naturligvis Diego Maradona, der sparer frisparket. Ja, det er en hård indledning. 3 frisparket på 50 sekunder. Ja, men de spiller også noget små, synes jeg, i Napoli indtil nu. Men okay, de ved det, at Milan er jo nok lidt bange for Napoli på grund af deres chokstart sidste søndag. Og som vi kan se, det er stort set alle Milan-spillere med en egen fremstartspil. Og målmand i Skalli på frispark. Ja, vi kommer nok til at se et Milan-hold for, at vi i hvert fald i starten lige prøvede sig lidt af, fordi der er som sagt en lidt anden opstilling end den, de har regnet med fra starten af. Men lad os... En lidt karnevale. Herud til Carreca, den farlige fodboldskytte fra sidste søndag. Og her er det Napoli, Maradona. Og frispark her i Napolis højre side. Frispark til Napoli. De er redimenteret 9,15 meter væk.
ikke presse her, Renika. Det er Virdis, der ligger på banen og appellerer for et frispark. Den dommer er Knolin. Vinker afværgende. En myndig dommer i øvrigt, som vi har haft nogle gange med landsholdet. Ja, rigtigt. Det er en virkelig god dommer. Meget erfaren dommer. Han har dømt helt tilbage fra først i 70'erne i den italienske første division. Så det har været en helt rigtig dommer, de har valgt til den her kamp. Ja, dommeren han viste lige, at han mente, at den var 20 cm ude på banen, så... Ja, lige det var godt, det er ikke i hvert fald. Et hjørnspark i hvert fald til Napoli. Og frispark begået af Francini i Milans straffesparkstil. Det er overraskende start i hvert fald af Napoli i denne sæson. Napoli, der skiftede ud på... De har 5 pladser, og vel selv er noget overrasket over, at de ligger, hvor de ligger. Ja, vi havde den samtale med Maradona, og som man selv sagde, ja, med 4 nye spillere, og det vil sige titulare spillere, som de regner med at skulle gå direkte ind på holdet, så det kan være svært at få dem sådan set bygget ind i spillet, og det siger man jo, det tager omkring 6 måneder, før man kunne vurdere deres profession ærligt. Men det er jo som sagt både bedre, end man har regnet med. De har allerede fået 9 point i 6 kampe og ligger nummer 2, så... Frispark her på gået Renica mod Faresi. Faresi, som af mange bliver betragtet som en af Europas bedste libero's i øjeblikket. Det bliver Rijkaard. Godt skud herfra, Frank Rijkaard. Frank Rijkaard, som Milan har fået netop i denne sæson. Men forventningerne er store her på Stadio San Paolo, fra de knap 100.000 tilskuere. Ikke mindst efter 5 pladser af Torino over Juventus i søndag. Og det kan ikke undgå at præge nogen til landet. Han er ind på midten, blandt andet Carrega. Det skal lige nå. Stor chance her til Kriba. God aflevering til kontraeksperten Carnevale.
men afleveringen ikke helt nøjagtigt til Kriber. Nej, det var præcis sådan, som man plejer at se Milan spille. Det vil sige, at de spiller i en blok, hvor der faktisk ikke er meget mere end 20-30 meter højst mellem deres forreste mand og så deres bagerste mand. Og derfor så spiller de også meget på det der offside. Og indimellem så fungerer det jo perfekt, men man skal nok passe på, især når man spiller på udebane her i Napoli, at det er jo ikke altid måske, at linjevogteren er lige objektiv i det, han ser. Så jeg vil da fraråde Milan at spille alt for meget på offside. Ja, vi ser i hvert fald også, at armen bliver nede i den slags situationer. Om det så fordi han bruger en vinstæb i stedet for det berømte, det ved jeg ikke. Men altså, det hænger meget sammen på hjemmebane med, at udholdet får ikke meget. Nej. Den her, Carnevale. Men Maldini. Meget talentfulde, Paolo Maldini. På 20 år. Fik sit gennembrud i fjor i hos Milan. Peter. Doncini. Renica. Napoli-holdet, de har meget respekt for Milan, fordi at de ved, hvad der skete sidste år. Der var gyldigt med, det skal der siges, men alligevel så er det stærkt hold, og der vandt de netop på deres kontra, også hvor de udnyttede Ruth Gyllits og Marco van Bastens lynhurtige 15-20 meter. Ja, Milan vandt her på San Paolo med 3-2, og sikrer sig faktisk mesterskabet. De var bagud med 1 point før kampen her, den tredje sidste kamp i turneringen. Sikrer sig mesterskabet på den kamp. Frispark her til. Det er Napoli. Smart træk her, Kriber. Ja, Galli er lige ved at gå forkert ned i målet, han er lige ved at gå for langt ud. Kun godt have overrumplet ham. Frank Rijkaard. Bolden i afslutningen, Carnevale, han er ellers uhyggeligt farlig i den situation. Det så vi blandt andet i søndag mod Juventus. Godt angreb her fra Napoli. Maldini. Costa Curta. Maldini igen. Okay, så Sotis, der kommer igennem her. Stor, stor chance med bandespillet her. Det var skrålende spillet, og der ser vi netop noget af Milans farlighed. Det er jo netop ikke kun de angrebne midtbanespillere eller angriber, der angriber, men præcis en Varese kommer op, og så i det her tilfælde tager Sotis, som kommer op og laver en 1-2, og bliver spillet fri i målet.
en stor chance til begge hold inden for få minutter. Stillingen er altså fortsat 0-0 mellem Napoli og Milan, og der er spillet i godt 14 minutter. Kender det kriber på venstre kanten. Han får frisparket der. Det er fået af Roberto Musi. Jeg tror godt, han var klar over det, Musi. Og igen, verdens dyreste fodboldspiller. Befolken, Diego Armando Maradona. Og trængsel ind i fagforsvæltet. Det var Renica Libroen, der var ved at komme bedst i luften. Frisbar mod Corradini. Corradini, som Napoli har fået fra Torino i år. Det er en lidt ekstra show fra Maradona, Carreca. Og så kører Milan med frontfaren. Og vi skal ikke spille med det offside. Det er det ganske spillet af Marco van Basten. Det er ikke meget, vi har set til ham her i det første kvartertid. Der har nogle situationer, hvor man kan sige, at han kunne have lavet noget rigtigt. Men de passer godt på ham. De holder hele tiden normalt rene kanede, når spillet er i gang. Og så har de jo forstopperen, som Pereira, som holder øje. Ja. Og en Rijkaard. Og to Napoli-spillere offside. Ja, der ser vi lige snart, bolden kommer frem af sig. Ligesom i en blok løber Milan-holdet. Det løber simpelthen fremad. Prøv at sætte et par spillere fra Napoli i offside-position. Baresi. Det ligger fantastisk. Nogle af dem har betalt 100.000 lire for at komme ind, så der skal være plads til det råderi. Ja, det er en helt utrolig interesse, der er her i Napoli for fodbolden. Mere end 54.000 tilskuere har købt et abonnementskort. Så der er penge og ro. Stor chance her. Ja, nu er der sådan set spillet omkring 20 minutter kampen, og vi har egentlig set, at normalt er det nummer 10 på holdet Evani, som skal være spilfordeleren. Men i mine øjne har der sådan set været Frank Rijkaard, som hele tiden har stødt med frem, fået bolden, går ned og tager bolden, og samtidig med at han spiller bolden, så løber han fremad i position. Og det er jo ikke det, man regner med hernede fra Italien, fordi der, ham, der spiller central på bagtilbanen, han spiller, slipper afleveringen, og så bliver normalt tilbage.
Og her var Rækker netop ude og genere Kriba på venstrekanten. Maradona. Frank Rijkaard her. Maldini. Den er god, den der. Ja, der skal ikke meget til, så kan det ikke være på spil. Nej, det er det, der er sjovt ved så fodbold. Det er, når man ser sådan en spiller som Maradona der. Han ser ud af øjenkrogen af Carrega. Han smutter i ned i hullet, og så et sekund efter, så ligger den der altså præcis. Det er jo det, der gør ham til en af de allerbedste fodboldspillere i verden. Maldini. Og straks to mænd over Van Basten. Han fører Baresi. Tassotti. Rijkaard. Jeg synes, at Milan spiller sådan set overraskende angrebsmæssigt. Især når man tænker på, at de har været lidt nervøse her på de sidste par dage efter i torsdags rullegylde, at de gik i stykker igen. Det synes jeg, at de er gået frisk til sagen. Er det Maldini? Ja, ja. Og man kan vel også sige, at det er overraskende, at de går så frisk til sagen, og også ovenpå det chokerende nederlag for italienske mestre i søndags til Atalanta på hjemmebane, hvor Milan tabte med 1-2. Men de har måske alligevel i baghovedet også det, at Napoli de spillede en meget stor kamp i søndags, men ydermere har de altså også spillet Europa-kamp i onsdags, hvor de jo som bekendt slog på Dubbo udebane 1-0, og det er noget, der trækker kræfter, og derfor vil de måske gerne holde tempoet højt, så hvis de kunne køre en time på 0-0, så de måske i sidste halve time, de kan overraske Napoli. Og nyt frispark, siger Akmelin. Det er der ikke mange af de 500.000 tilskuere, der forstår en pind af. Og vi valgte at se de der frispark. Det tager 100 år en eftermiddag, før det får skudt de frispark. Men det er fordi, det er så vigtigt for dem. Fordi mange gange, så bliver der nemlig kun lige lavet en eller to chancer i kampen. Og de der, det er simpelthen noget, de træner på hver eneste dag. Her er det Colombo. Men det er fordi, jeg træner lidt mere på i hvert fald, den der. Men gejsten, som man kan se det på billederne, stadig højt hos napolitanerne. Og de har også sunget og skrejet i gaderne her fra den tidlige morgenstund. Igen Rijkaard, så bygger det op.
fem. Francini, Ferrara, Maradona. Ja, den var jo den, der stod ikke rigtig, den kendte vi. Den, der stod vi så heller ikke. 1-1. Men det er egentlig meget typisk for italiensk fodbold. Nu har jeg har set her de senere par år, har jeg kunnet følge det meget intens også via tv-skærmen. Og det er i alle de her topopgør, at dommerne, de fløjter meget, meget strengt. Ganske få, måske, ja, faktisk tæller, så gør det frispark for, og benytter sig ikke ret meget på det træning. Men det er vel ikke også nødvendigt, for ellers så kan det hurtigt. Jeg tror også, det er rigtigt, at det er. Også på grund af, at vi er jo, sydligt, vi er, så for publikum også. Karnevale. Men så er det over lige nede, nemlig. Prøv lige mærke til, at vi skal starte. Napoli-spillerne har bolden. Straks er der altså tre mand omkring boldholderen. Så angriber man ham, stopper ham i opspillet, og så slår man kontra med en 4-5 mand. Lynhurtigt. Her var det godt nok Napoli, der var lige ved at slå kontra, men så var Sassotti nede og fik afværet. Men en spændende stil, Milan. Der er det er jo ellers meget pæn aflevering, eller hvad? Han vil sikkert hæve, det var en aflevering. Ja, og vi kan også se forskellen på de to liberoer egentlig, fordi at når vi ser Napolis, som er ude af billedet nu, Reneka, han løber faktisk 10-20 meter, altså 10-15 meter nede bag sin linje, og det gør Milan ikke. De bruger fuldt ud alle 10 markspillere til at bygge op. Det kan også være farligt, hvis de tager bolden. Det må være at ske her, fordi så er det altså, at de spiller mand-mand, ja. Baresi. Og han har Maldini med sig. Det er Napoli. Og en såkaldt sandwich. Med det Napoli her som pålæg. Giovanni Galli, målmanden her. Franco Baresi. Sassotti. Costa Curta. Rijkaard. Og her er Sebastian så. Ja, ja. Det her går sammenfæld mellem Frans Rijkaard og Marco van Basten. God opslutning fra van Basten, men også hurtig reaktion fra Giuliani og Jørgen Spark, altså til Milan. Colombo. Kommer Musi. Det var i absolut sidste øjeblik, at Corradini kom ned og fik taklet Colombo i skudøjeblikket. Stor chance igen til Milan. Colombo tager selv hjørnesparket. Det er ren artisteri, jo. Ja.
Ja, det er det, der gør ham så stærk. Det er ikke kun artisteri, men der kommer også mange gange i hvert fald noget godt ud af det. Noget konstruktivt. Det er Napoli, der fanger. Som vi kan se, er der spillet en halv time præcis nu, og stillingen som Fabricare, uafgjort 0-0. Der har været et par gode chancer til begge hold. Hvor er der her på venstrekanten? Francini. Men det er for længe om mig. Kom af på bolden. Indkast til Milan. Vi bygger op igen. Costa Curta. Ja, man er faktisk lidt heldig i første omgang, at han overhovedet får den med sig der. Reineke. Sassotti. Paresi. Costa Curta. Ikke fart nok for de dybe afleveringer. Ja, de trækker så meget tilbage, Napoli. Det virker som om, de har enorm respekt for Milan holdet. Forsvarsspiller Ferreira. Og frispark her til Napoli. Ingen tvivl om den sag. Ja, von Basta har det svært. Men de har dækket enormt kort og godt op af Ferrara. Og der er det, at han er måske også lidt nervøs, fordi han ville gerne score flere mål, han har gjort. Og det er ingen hemmelighed, at i hele ugens forløb, der har de sådan set været lidt for nakke af ham, på grund af, at han havde tre kæmpe store chancer mod Atalanta og ikke fik scoret, og det var allerede inden for de første 20 minutter. Så der er ingen tvivl, at han gerne ville have revanche, men som sagt, det kommer ikke bare sådan. Og det er alt det for humøret, at han blev valgt til årets fodboldspiller af det engelske fodboldmagasin World Soccer i denne uge. Og jo, tre hold ender på de tre første. Pladser. På en fantastisk, så var det Ruth Kylis og Frank Rijkaard.
frispark til Maradona her. Og der er de andre, som de fleste forsvarsspillere går efter, må man sige. Det er som om Milan styrer spillet bedre end Napoli gør. Colombo? Ja, på midtbanen synes jeg, at det er Frank Rijkaard til forskel for øjeblikket i de første 35 minutter. Det er ham, der simpelthen er chefen på den midtbanen. Men vi kender jo Napoli, de er enormt farlige med de to op foran Carnevale og Carreca, og så selvfølgelig Maradona derinde. Så alt kan simpelthen ske. Men nu skal man ikke sidde derhjemme og blive skuffet, hvis ikke vi får 8 mål denne søndag. Det var absolut ikke hverdagsgodt, det vi så i Torino sidste søndag. Colombo. Men der er støjtet fra Fischberg. Og Luigi Agnonil her. Og samtidig det er lægen og massøren for Napoli vinket ind. Men den store skare af Napoli-tilhængere har ventet med længsel på lidt opundring og lidt succes igen oven på den skuffende afslutning sidste sæson, hvor Napoli førte turneringen, den italienske liga, med hele 4 point, men blev distanceret med 3 point af netop Milan, og det var en enorm skuffelse for napolitanerne. Ja, der var ingen med her ved Bjernse Stolpe. Lynende farle, der ikke er her. Er det ikke helt tilfældigt, at han bliver betragtet som den nok den farligste spiller i øjeblikket i italiensk fodbold? Han har lavet 18 mål i 34 ligakampe. Antonio Carreca, som kommer fra Brasilien. Rijkaard, god aflevering her til Evani. Kontrafød fra Milan, Baresi, Virgil, Costa Curta. Her er Maldini, Baresi.
Wierzy, Frank Rijkaard. Ja, ikke de store spillere ellers i første halvleg, Frank Rijkaard her. Ja, man siger, han har spillet virkelig godt, og det synes jeg er flot også, hvis man tager betragtning af, at han har spillet på tre forskellige pladser i de 7 kampe, vi har spillet. Han har spillet som stopper i flere kampe og som højre midtbane, og i dag er det altså hans plads, som faktisk bærer sin midtbane. Offside på Carnevale. Ja, de laver det jo godt, men den skal bare lige smutte en gang, så... Og det så vi netop sige søndag, hvor hurtigt både en Carnevale og en Carreca er kontrastødende. 5 minutter tilbage af første halvleg. Fortsat uden scoringer. Bare 2 mænd om ham. Men det er godt forsvarsspil. Napoli præsterer specielt i deres egen højre side. Ja, der ser vi noget sjovt der, fordi Milan-spilleren appellerer på frispark, men... Eller undskyld, Napoli-spilleren appellerer på frispark først, ikke? Men på grund af, at han giver fordelsregel, så lader han egentlig spillet køre, og så rocker de sig, og så kører man altså frispark modsat vej til Milan. Og man, det er en ting, som hernede er meget, meget vigtigt. Man må endelig ikke tale med dommeren. Du kan lave et groft frispark ind imellem, men... Og du må ikke sige noget til ham. Du må ikke sige noget til ham, nej. Det er helt sikkert. Ja, nogle gange ser de jo der sådan ud ude på banen, når de kommer på ned. Det er faktisk dem, der styrer det hele. Så er det ikke her. Carreca. Han bliver nødt til at gå selv. Ja, her har han så Franchini, men der var faktisk 2 spillere i offside-position. Det er godt spillet, det her Maradona. Det er målet. Det er målet, det her, der var. Og Napoli er altså foran 1-0. Strålende detalje af Diego Maradona, men også en god aflevering i rette øjeblik fra Franchini. Her ser vi afleveringen igen. Taler på det rigtige sted. Jeg tror nok, at Carreca han er offside, men han har altså ikke noget indflydelse på spillet. Så det er fuldstændig rigtigt af dommeren og lad spillet fortsætte. Og et fantastisk godt overblik. Han kigger om, ser målet for langt ud og hætter den over ham. Virkelig godt. Og vi ser det her en gang til, så er 2 mænd, som er på tvivlsomme ude i venstresiden, men har ikke indflydelse på spillet. Og så er altså Maradonas flotte detalje. Og 1-0 til hjemmeholdet, som mangler 2 minutter af første halvleg. Ja, det er sjældent, man laver et hovedspørgsmål ude på startkampfeltet. Carreca. Ja, det skyder nu her på Stadio San Paolo. Så bliver gang i snakken i pausen, det er der ingen tvivl om. Så er det på frispark. Det bliver dit. Costa Curta. Jeg tror, vi skal have frisparket om igen, for samtidig med, at Milan-spillerne allerede havde sat spillet i gang, ja, så var
Arsenal inden er i gang med at starte med nogle af Napoli-spillerne, og det er trods alt ham, der skal sætte spillet i gang igen. Det fortæller han også lidt om her. Der er måske nogen derhjemme af seerne, som har undret sig over, at hvorfor målmanden så løber så langt ud. Men det bliver sådan set nødt til, når man spiller offside, fordi det er, at den bagerste kæde, at de rykker frem, så skal målmanden sådan set også med frem. Men her, der bliver han sådan set fanget på mellemdistancen, men han gør det rigtigt. Det vil jeg lige sige. Colombo. God aflevering. Jens på højregænden. Han på min vej. Det er tilbage til herren her i sort og godt. Giuliani. Ja, man kan jo ikke sige, at det var rigtig fortjent, at de fører. Men det er jo det, der er en Maradona til forskel. Og han er det også. Gennem Maradona kommer han til højt til værs. Det så ud til at være en fejl på Barreca der. Der må han aldrig vente på, at bolden kommer ned. Der skal han hen og hit til den. Men okay, fantastisk godt opsnappet igen af Maradona. Der ser vi det. Og der er Carreca endnu en gang. 2-0 til Napoli. Vi har kørt 1 minut og 20 sekunder over tiden i første halvleg. Og nu trækker dommer Axelin begge arme ud til siden og markerer dermed, at de første 45 minutter, som blev til 46,5 minut, er forbi. Og altså en føring til hjemmeholdet Napoli på 2-0. Målene scorede af Diego Maradona og af Antonio Carreca inden for de sidste 3 minutter. I ved du, jeg kan fodbold? Ja. Milan hold i offensiven. Og hermed er vi så i gang med de sidste 45 minutter. Ja, de er ikke skiftet indtil nu, så de vil nok fortsætte med det hold, og det tror jeg sådan set også er det bedste. Ja, de er lykkelige Napoli-tilhængere. Det klubben skal se også, kan jeg jo også sige. Der er nemlig kommet 15 millioner kroner ind i entréindtægt fra de godt 90.000 tilskuere. 15 millioner kroner. Ingenting her, siger dommer Axel Lind. Og han bare snart sig. Og tilbage til Giuliani. Giuliani, som Napoli fik fra Verona i år. Carnevale. Musi laver frispark. Her med nummer 7.
Men der er vinket, det kom meget sent op med overfor linjevogteren. Dommer Agnolin måtte lige kigge ud. Stod lidt forundret på midten af banen og kigge ud på linjevogteren, og så først kom flaget op. Jeg tror, det bliver svært for Milan at komme igennem. Det har været et stærkt spillende Napoli-forsvar i første halvleg. Det er Carnevale, og han har Carrega med ind i midten, og der er med Vincini med. Han kommer der. Vincini. På æres runde her. Vincini til 3-0. Tydeligvis ikke offside her. Det er godt dømt det der. Og Paresi appellerer ind på midten, men Carnevale. Og her er altså så Francini til 3-0 til Napoli. Og nu bliver det uhyggeligt svært. Vi får den lige en gang til. Ja, for den vinkel kan vi selvfølgelig ikke se, der offside. Men der får vi den til at tage. Det er Sotti, der ikke kommer ned. Og Giovanni Francini. Ja, hvem har troet det? 3-0. Sidste gang 8 mål, nu får vi 3 mål. Det er helt utroligt. Og det er jo egentlig mærkeligt, at den får 3-0 til Napoli, for i mine øjne, så har Milan egentlig spillet bedst i første halvleg. Men okay, det er målet, der tæller. Og det er realiteterne 3-0. Ja, ja. Maradona her. Carrega. Og Galli må præstere en bipperredning, ganske enkelt. Flot afslutning igen her fra Antonio Carrega. Ja, blændende lavet det der. Nu får de også spillet præcis sådan, som de gerne vil. Lynhurtig kontra. Der var måske frispark på midtbanen mod Rijkaard, men dommeren han blev spillet fortsæt. Og så går det altså stærkt, når de ryger det ud af med Carnevale, Carrega og Maradona. Og så får vi et af de indadskruede hjørnspark fra Maradona her. Ja, her bliver det jo klappet, når man laver en tilbagelægning. Det er vi jo ikke vant til. Der er jo det skægge at sige om de to målmænd. Galli har stået mål før på landsholdet, og nu er Giuliani, han har overtaget pladsen. Ganske vist ikke på mål, men på bænken. Og der siges, at Galli er nu ved at være formet igen, så det var egentlig ham, der skulle overtage pladsen. Men han har jo ikke haft skyld i nogen af de tre mål, kan man sige. Ej, det må man nok ikke. Åh. Ja, det er altså godt. Så tryller han. Ingenting, siger dommeren Maldini.
Colombo. Virtus. Men her ser jeg ikke længere, siger Napoli-forsvarerne. Og det virker faktisk som en håbløs opgave for Milan nu. Napoli scorer inden for de sidste 3 minutter af første halvleg og inden for de første 3 minutter af anden. Og har godt 90.000 tilskuere i ryggen og spillet. Det er ikke alt lige værktigt, som de vil have det i øjeblikket. Det kommer fantastisk i luften. Og det gør også Napolis Pedara. Og hjørnespark, og her en lidt modløs milanesisk spring. Det træner Stassi, her den tyndhårede herre. Og det kan få noget at spekulere over. Ja, men han smil, det havde da smil for levende. Så. Det er ren fornøjelse, det der. Carrega. Ja. Hvad er nogen skud? Ja, der er jeg. Jeg er nu forstået med smilet i hvert fald. Der er bøjde fra frispark. Både den kan lyde, der er frispark nede 5-6 meter uden for strafstofen. Vi kan ikke se det. Her kommer det ind i billedet. Arsene Lind har gør det for Fischberg. Her Bianchi fra Napoli, nummer 2 fra venstre. Men det kunne være som om en af Milan-spillerne måske har sagt noget til Arsene Lind. Ja, det kunne måske stoppe. Jeg så ikke noget. Ja, jeg mener, at det var helt rent. Han sparkede måske har. Ja, jeg ved ikke, har det en, der holdt en i trøjen eller hvad. Men det var for mig, der blev utydeligt, hvad der var sket. Men i hvert fald dirigenten Maradona her. Du ser vel igen, så lang tid det tager, før de får taget det, så ikke bare. Napoli. Fusi. Fusi. Ingenting siger jeg godt ind. Men straks en napolitan over ham, dengang Fantini. Ja, jeg synes, Marco van Basten virker sådan lidt modløs. Mener, han skal bevæge sig noget mere uden bold. Især fordi han er så lynende hurtig. Det skal han så benytte sig mere af. Det synes jeg ikke rigtigt, han har gjort i dag. Nej, han kommer heller aldrig rigtigt på afslutningshold. Som er rigtig stærk. Jamen det er netop derfor, fordi hvis du så gør det, så bliver du nødt til at løbe væk fra din markeringsspiller. Og det er det, han ikke har gjort. Fordi når han er hele tiden markeret, kan står han altid med ryggen mod målet, når han modtager bolden, og så kan han ikke nå at vende sig om, før han bliver taklet. Og det mener jeg, det bliver du så nødt til at løbe endnu mere og endnu hurtigere væk fra din modstander. Så han har været lidt at få hættet væk. Og Maradona igen. Griber.
Corradini. Og tilbage til Giuliani. Santini, en anden af de store spillere hos Napoli. Ja, han får ikke ud af det. Og frem til en advarsel. Advarsel til Musi. Og jeg tror, det var som så ofte før her i Italien mere for at protestere end for det frispark, som han begik efter Agnolins mening. Hvad finder Maradona så på? Det er svært at komme frem til for Galli. Han skruer væk fra ham. Ja, han har en fremragende sparkteknik i Maradona. Ikke alene så skruer den. Han skruer en inderside, som skruer væk på målet, men den er også hård. Så den er meget svært at bedømme for en målmand. Og som angrebsspiller kan du sådan løbe ind i bolden. Det er nemmere, når den kommer sådan ligesom skruer væk fra målet som angrebsspiller og få hættet ordentligt med. Parati. Musi. Spillet et knap et kvarter, og som skrevet står, 3-0 til Napoli. Og sådan som Napoli har spillet de seneste kampe, det vi selv har set sidste søndag mod Juventus, og i dag her mod Milan, ja, så er der ingen tvivl om, at de vil tælle med helt op i toppen. Også i denne sæson bliver det seks træk her. Og så spillet på det rigtige tidspunkt af Maradona. Det er Renica og Carleval er offside. Ja, de er lidt farlige, synes jeg, Milan, når de løber offside. Fordi de løber faktisk først frem lige i det samme sekund, eller lige før selvfølgelig, at afleveringen falder. Og det er et spørgsmål om linjevogteren ser det hver gang. Så kommer den første udskiftning hos Milan. Indkommer den unge Manardi. Her med nummer 16. Og ud er gået Angelo Colombo. Og til synligheden gør Napoli opstart sin udskiftning. Den kommer her, nummer 14, der lige ser bukserne på plads, er den 21-årige Girardi. Sådan, der sidder bukserne i hvert fald, som de skal. Og udgår Luca Fucci. God fodboldrag her, godt fodboldrag af Giuliani. Ja, han har gjort det godt i hvert fald, det han har haft at lave, Giuliani.
Det fandt der sin start og start. Det er faktisk meget skægt at se, når man kigger rundt, fordi godt er 5.000 tilskuere. De synes, de holder ved hver gang Maradona har bolden. Hvad sker der nu? Hvad finder han nu på, ikke? Ja, det gør jeg sådan set også lidt. Især sådan, som man har spillet nu af de sidste anden alder. Og hvad sker vi der? Straffespark fra... Faldt han ikke lidt sent? Jo, jeg synes det, men i hvert fald... I hvert fald har Agnolin... Ja, han var det længere med at pege ind på selve pletten, men han har markeret i hvert fald straffespark, og her kommer Maradona ned for at høre, hvad det er for noget. Men det vil Agnolin ikke lytte til. En straffespark i hvert fald her til Milan, og det er Virgis. Veteranen, den 31-årige Virgis, der har spillet 14 sæsoner i den italienske A-liga. Det betyder for Cagliari i 1974. Og sikker reducering af Virdis. Ja, jeg kunne godt tage med at se den. Jeg kunne godt tage med at se den lige. Det bliver faktisk også frisparket, som blev begået ind i feltet. Nej, det var der prøvede de. Det er straffespark, vi får her. Ja, det er strålende. Godt sparket ind. Han kigger på målmanden, ser han. Og mens han sparker den ind her via de... For tredje gang, ja, det er godt nok kun 3 stadigvæk. Men så kan jeg fortælle, at efter bolden røg nettet, så blev den sparket langt langt ud over til byen. Så vi mangler faktisk en bold lige i øjeblikket. Der kommer en der. Ja, ja. 3-1 til Napoli. Og at Galli siger aldrig, nej, netop ikke. Vi så også, i sidste uge fra 3-0, Juventus var de bagud, lige pludselig 3-2, så var der alligevel spænding om udfaldet. Indhopperen Bilardi. Og en kæft til Maldini. Frank Rijkaard. Det ser ud som om, at Milan nu har rykket Virdis helt frem på toppen, og så trukket Van Basten en anelse længere tilbage, og samtidig er Costa Curta rykket en anelse længere frem også i højre siden. Og Evani i venstre siden. Så noget skal der altså ske. Det er en advarsel, det her til Maldini. Lad os prøve at se. Ja, der kommer han. Den er god nok. Ja, han fik en vildt første gang, så jeg prøvede en anden gang. Men okay, den var lidt hård. Og så prøver der lidt tilbake igen. Lidt på. En nervøs. Trænerbænk, men trods alt kan han være tilfreds. Denne her er nummer 2 fra venstre, nemlig Napolis træner Bianchi. Bianchi, der var faktisk hjemme i alvorlig modvind i fjor, så det gik lidt skuffende for Napoli.
men ledelsen og enkelte af spillerne bakkede ham op. De spillere, der ikke bakkede ham op, det blev ganske enkelt fyret. Og resten ser vi så her i dag, suppleret med nogle nye spillere, fire nye spillere. Det er Napoli. Så det gør sig lidt bredt. Derfor får en frisparket. Det er ikke taget endnu, selvom Maradona forsøgte med en hurtig afvikling af det. Og det bringer da også lidt smid frem. Men folk skal ligge helt stille, og vi skal lige have muren helt væk. Og her kommer så styrmanden, fodboldjongløren, generalen. Det er helt afgjort, at han bliver reddet i armen af Frank Rijkaard. Men ingenting, siger Ahmed Lind. Han er også tydeligvis ikke så glad for den beslutning, at tog sommeren. Det så også lidt betænkt ud. Det må indrømme pludselig. Det blev en bremse, kan det være ærligt. Men her er Rijkaard i hvert fald. Genialt, bare det, jeg kan faktisk ikke finde på, Frank. Nej, det er Maradona, når han er bedst her. Efter de har scoret deres første mål, så har han spillet fremragende. Han kæmper jo altså også. Det er kun sådan, at han spiller, når han har bolden. Men han er virkelig også god i forsvar, når der er brug for ham. Den forspiller, egentlig igen. Men det bliver ikke så meget mere end sådan 8-10 meter uden for strafsparksfeltet. Så er det ingen sagt og kraftige gennembrud mod Milan-spillerne. Og usikkerhed er også her. Paredes, som har lavet et frispark. Ja, det er flere folk ud over siden i første omgang, så er det Napoli er over ham. Og så må Baresi altså redde den ved at lave et frispark. Ja, og mange gange er det måske et frispark, hvor man giver gul kort. Men jeg tror også, det er noget med at gøre, at det er Baresi, så dommeren han giver frispark og værsgo. Og Jørgen Spark i venstre siden til Napoli.
Musi her, der på frisparken. Parisi. Ivani. Vettelig i Kylle. Carvalho. Jeg tror, en fantastisk godt at ligge inde. Det er lige sådan en situation for ham. Så bolden endnu en gang sparket langt, langt væk. Giuliani dukker den bold ned, ja, så man er der godt og vel et kvarter af kampen og stilling 3-1 til Napoli. Der mangler den der saft og kraft inde i feltet på midtstillingen. Ja, der er egentlig, og det er der Mark von Basten, han skal være. Fordi han kan faktisk godt hætte, og han er god til det. Og han ser måske ikke så høj ud, men han er over 1,85. Men det er ligesom om, han, ja, jeg synes ikke rigtigt, han har levet op til det, som jeg ved, han kan spille normalt. Ja, når vi lige snakkede, Marco van Basten, så kan jeg kun fortælle, at de par dage, vi har været her nede i Napoli, der er mange, der troede, at Frank faktisk var Marco van Basten. Selv da vi stod og fik en sandwich en time før kampen, så var der en, der kom hen og sagde, nå, Marco van Basten, skal du ikke snart nødt til at om, for det er noget spillet. Men din halvtvillingebror, han har skubbet dig i hvert fald i dag. Ja, jeg tror, jeg holder mig inden her i aften. Ja, Milan går klar til en ny udskiftning. Og den kommer her med nummer 13 af det. Viviani. Og Viviani skal ind i stedet for Costa Curta. Viviani, der er 22 år og offensiv midtbanespiller. Ivani, Rijkaard, Musi, ja, Napoli-spillerne trækker Irba sig lidt faretruende langt ned, synes jeg, i forsvaret, fordi man ved aldrig, hvad der kan ske ind i feltet på en løs bold. Men okay, og han er ikke også Rijkaard, han er på en bændehalvdel, Carreca. Helt utroligt. Det er simpelthen smukt. Og man ser sådan set, at han er hurtigere med bolden, end hans modstander, som løber uden bold. Og det vil sige noget. Ja, det er helt utroligt. Prøv at se her, han er tydelig på egen banehalvdel. Og det er Tassotti, der jagter ham, men Carreca hurtigere med bolden. Tassotti stormer efter ham.
og en perfekt afslutning. Ja, det er en halv banelængde, han løber det med bolden. Det er helt utroligt. Det er fantastisk. Og godt og lynhurtigt sparket. Udmærket. Så går lidt en gang af Carrega, hans andet i denne kamp. Og altså 4-1 til Napoli. Her var der spillet godt 34 minutter af anden halvleg. Og forløbet altså inden for en uge. 9 mål af Napoli. Det lyder helt vildt. Ja, det lyder i hvert fald ikke italiensk. Og vi kan også lige sige, at en af deres allerførste hjemmebanekampe her i den her turnering, den vandt de med hele 8-2. Så Napoli, de har scoret i hvert fald indtil nu i de her 7 kampe. Fantastisk mange mål. Det er et godt kamp af Napoli, må vi sige, specielt efter at holdet kom foran mod slutningen af første halvleg, så har det været dem, der totalt har domineret kampen, har søget på spillet og fået det til at glide nøjagtigt, som de ville. Og modløse Milan-spillere, måske bortset fra den første halve time, hvor Frank Rijkaard var særdeles god, ja, så har vi ikke set noget særligt effektivt spil fra de forsvarende venstre, og det kan vel også sige sig at være lidt overraskende og lidt skuffende, selvom holdet mangler mange spillere, som vi sagde i starten. Donadoni er skadet, Rud Gullit er skadet, Vidi Pogalli er skadet, og Ancelotti slår udenfor med 3 gule kort, 3 advarsler, og det giver en spildagskarantæne. Her en udskiftning fra Napoli, en tidstaktisk udskiftning, det tror jeg vil kalde den. En Pilardi med nummer 13, og liberoen Renica. Pilardi, også forsvarsspiller, men måske endnu mere defensivt præget end Renica. Ja, vi så jo sidste uge, hvor farligt det var med de der kontra. Og nu igen var det Carrega, som løb fra dem, hvor han jo i mine øjne aldrig må stå alene der. Han blev slet ikke dækket op, men alligevel det gør hans fremragende solløb ikke mindre. Men Milan skulle egentlig have været... Oi. Det skulle have været advaret på forhånd egentlig over det, ikke? Ja. Og det er også imponerende, at Tosotti, som jagter Carrega, han når ikke engang ned og takle ham. Han når ikke engang ned og markere en takling. Situation igen, og på højre kanten her er det Kripper, der er stukket afsted. Men så tager vi det stille og roligt. Smider vognen over i bakke her, og så starter vi helt forfra nede hos voldmand Giuliani. Råben og skrigen og løftede fingre fra Milan-bænken fra Sacchi. Frispark til Napoli. Ja, man kan godt forstå, at Sarri er oppe at stå en gang imellem. Lidt uroligt, måske også for sit eget job. De sidder jo løst i Italien. Der er tit meget lunt i bagsmækken. Ja, men jeg tror nu ikke, at det er et tilfælde, fordi jeg synes selv, at der er egentlig, han har gode grunde
for hvorfor det ikke kører, som det gjorde sidste år. Netop på det grundlag, at vi allerede har nævnt et par gange med deres skadede spillere. De ikke har kunne komme ind i en form, som de altid har spillet, og som spillede sidste år, fordi de simpelthen ikke har haft de samme spillere. Men okay, at tage 4-1 på udebanen i Napoli, det er jo altså heller ikke noget, som man kan alle for os, det er helt sikkert, hvis man vil blive med at være træner. Det er jo heller ikke altid spørgsmål, om det er, altså hvor gode grunde egentlig er, hvor mange skadede spillere, for her netop kræver tilhængerne hele tiden, at de skal være med frem, og det er mesterholdet, og nu er de faktisk der, de sendt sagt ud bagud. Ja, hvis vi tager i dag, så er det jo 5 point efter Inter, hvis vi, som vi går ud fra, Inter vinder i dag på hjemmebane. Så er der lang vej, selvom de lige er startet. Men på den anden side, så må jeg heller ikke glemme, at det er Berlusconi, præsidenten for Milan, som selv har ansat Sarri for 2 år siden, hvor man faktisk ikke vidste, hvem Sarri var. Han var træner i 3. division. Men på grundlag af, at han havde den der revolutionerende form for fodbold, nemlig med angrebsspil, så sagde Berlusconi, det er lige den mand, jeg kan bruge. Fordi det er det, jeg vil have, at Milan skal spille. Så derfor tror jeg, at han er måske alligevel en af de træner, som sidder allerbedst i trænersædet. Ja, lad os håbe det for ham i hvert fald. Mangler godt 5 minutter. De 90.000 tilskuere her på Stadio San Paolo er i godt humør. Ja, det behøver vi vel ikke spørge om. Det er meget, meget sjældent at se fra Maradona. Det er meget sjældent at se ham lave en fagløbær, men det er også meget sjældent at se ham sparke på højben. Bianchi her sidder i hvert fald helt sikkert i sit sæde. Det spark. Det går Corradini på Baresi. En lidt kedelig jubilæumskamp, selvom han har scoret kamp nummer 300 i dag. Scoret på straffespark. Milans foreløbigste mål. Men holdet altså bagud med 1-4. Det var en underholdende kamp, og især i den sidste time har Napoli spillet strålende godt anført af Maradona. Og det var da pudsigt, at det var ham, der skulle lave det første mål. For det var netop Napolis mål nummer 2000 i italiensk fodbold. Og man kan sige, at det er ikke en helt tilfældighed. Ja, han igen. Med 3 Milan spiller om så 4 oven i købet. Og så får han frisparket. Ja, der er svært at fange, der skal et ordentligt net til. Ja, han roder sig ind i noget, men han kommer normalt også godt ud af det. Så ser vi 3-4-9 Milan-spillere kunne ikke få den fra ham. Så, men det kostede meget fysisk også. Man må regne med alle de knus, han får på den måde, han spiller. Han lader modstander komme meget tæt ind på sig. Og det vanker, så vanker der altså. Og det har han jo fået, det er ikke kun i den her kamp, men det år efter år,
Og som man også selv har sagt, det koster altså meget at spille fodbold på topplan. Men han står igen her, og han har spillet en glimrende kamp i dag. Ja, det har han. Han står ved at være klar til både at reagere sine disciple, og så til at tage frisparket. Ja. En lille overraskelsesmoment. Pludselig kom Carnaval ind i billedet, mens Maradona stod og pegede til højre og venstre. Det er Ragnar Lind, der her viser, at der er 3 minutter igen. Det er fandme nådesløse publikum. Ja. Men okay, du var præcis på samme afstand sidste uge, hvor Rijkaard han sparkede helt op i krogen mod Atalanta, og det skal jo prøves jo, men det er jo ikke så mærke, når han skulle være udebane af de 100.000 her. Nej, at de begynder at jule lidt af ham. Og mens vi ruller på de sidste par minutter, så kan vi konstatere, at Napoli har konsolideret sin anden plads i den italienske A-liga. Og holdet har nu i sine første 7 kampe 11 point og har lavet 20 mål. Altså et gennemsnit på godt 3 mål per kamp. Og det er ret usædvanligt. Som vi kan se det her, 20 sekunder godt og vel så lidt mere end da spillet over tiden. Sidste mulighed for Milan formentlig for at få pyntet lidt. Men det er ingen tid, det er ingen tro på, at noget kan lykkes. Ja, man kan sige, at det har været en helt i orden sejr, efter mine øjne, hvor Milan måske spillede bedst. Indtil de kom bagud, så har Napoli simpelthen overtaget kampen totalt og vinder her i fortjent. Og det var som Milan-spillerne jo frygtede før kampen, at med så mange reserver, så er det svært at tage til Napoli og spille. Men hvis de har håbet på 1 point, men de får altså ingen point med hjem længere. Og så specielt mod et Napoli-hold, der har gejsen lige i øjeblikket. Men og så må tiden for alvor være ved at løbe ud. Nu er der spillet godt 2 minutter over. Her var Frank Rijkaard, og det var lige prøvet for sidste gang. Fantastisk, men igen bliver det travlet op. Og her de nøgne fax på skærmen. Og som det er 9 mål af Napoli i de 2 kampe, som TV2 har vist. Ja, vi må håbe, vi ikke kun er heldige, at det er sådan 5 år overfang. Ja, men det synes jeg, det ser da sådan ud. Fordi det er simpelthen den nye måde at spille på her i Italien. Og vi kom ind på et godt tidspunkt. Sidste år vandt, som sagt, Milan-mesterskabet på angrebsspil. Og det ser ud som om, at de andre hold også har overtaget det.
Ja, det er det Napoli, der forsøgte et gennembrud, og han får frisparket, og så skal vi se, hvad Diego Maradona finder på her mod slutningen, eller tager dommer Agnolin bolden, det gør han, og Maradona er også halvdelt, men at alligevel jubler han ud mod de mange tilhængere. Og altså slutfacit her på Stadio San Paolo, 4-1 til Napoli over de forsvarende mestre fra Milan.